Jeg vil fortælle jer, hvordan man laver nogenlunde gode O's. Det, der er allermest vigtigt, det er at have sin form af munden så rundt som overhovedet muligt. Samtidig med, at man bruger hostemetoden, hvor man siger med halsen. Når I hoster, så lav det skal være et blødt host. Altså noget mere en og ikke så meget en det skal være stille og roligt, mere et blødt puff, end det er et egentligt host. Det vigtige er, at man strammer læberne så meget som muligt, så du får en fast form på munden, så dit ord ikke kommer ud. Den måde, det virker på, er, at når du hoster, så sender du en strøm af luft ud af munden, som danner en hvirvel ved kanterne af din mund. Og den skal være så rund som muligt for at lave den hvirvel perfekt. Så det er ligesom, at ordet, når det går igennem luften, så vrider det vrangen ud af sig selv og trækker luft ind igennem og rundt om. Hvis I spænder for meget, så bliver det højst sandsynligt ikke godt. Prøv at se, om I kan finde en afslappet position. Og så øver I at holde den og gå fra normal, slap, helt almindelig mundposition til at have den runde mund, hvor I slapper af. Når I kan det, så er det også nemmere for jer at falde ind i den rigtige mundform, når I så skal lave jeres O's. Så for eksempel når jeg gør det, så sidder jeg stille og roligt, og så prøver jeg at lave formen. Og I behøver heller ikke at holde den hele tiden, jo. Når I laver jeres O's. Altså for eksempel når I gør det hurtigt, så er det jo man kan ikke skyde en masse O's efter hinanden i samme retning, fordi så ødelægger airflowet. Det får I jo, du lavede som regel. Så det bedste er, hvis du skal spamme O's og flytte dig stille og roligt opad, eller til siden, eller begge dele, sådan her. Og den anden vej. Den giver lige en del spitback, den her fyr her. Jeg er stadig ikke helt gode venner med den. Det bedste er, hvis du kan sørge for, og hvis du kan få din mund helt præcis rundt, så brug tænderne til ligesom at give den skarpe kant i toppen, den runde kant i toppen. Så jeg ender tit med at gøre sådan her, i stedet for at den der. Det hjælper mig en del. Det fandt jeg faktisk først ud af her for nylig, efter jeg har øvet i 2 måneder eller sådan noget, så fandt jeg ud af, vent, det er faktisk bedre at gøre det på den måde. Jeg kan få dem til at rejse længere på den måde, end jeg kan, hvis jeg bruger den anden metode. Så jeg kan prøve at se forskellen. Så i forhold til det her. Man ser dum ud i starten, sådan skal det være. Ser også dum ud efter noget tid, men hvis I skal, når I starter med at øve jer, så find en spejl eller et eller andet, så I kan se, eller brug kameraet på jeres telefon, så I kan se jeres mundform. Mundform lyder fandme mærkeligt. Det er lidt den bedste måde at få styr på det på. Og så bare sørg for, at I hele tiden holder den der mundform. Det er det absolut vigtigste, det er at få styr på munden. Den bedste måde at øve sig på, for ikke at blive for frustreret og sådan noget, for i starten der er det bare, der er bare røg, der kommer ud, eller damp, undskyld for helvede.
Så hvis du starter med at lave det uden damp, så du siger, prøv at få munden rigtig og få udånden rigtig, og så når du synes, du har styr på det, så prøv at tage et sug og se om det virker. Det er også en god måde at øve og gøre det hurtigere på. Fordi i starten, når man lige har fået den til at passe efter hinanden, der går som regel, skal lige have lidt tid til at få styr på hosten igen. Så man starter ud med noget i den her stil. Stille og roligt. Start stille og roligt ud, og når der så er styr på det, så begynder at øve stille og roligt og gå hurtigere op i hastighed. Og så kører det opad, og når du synes, du styr på det, så prøv med dampen. Og så er det jo bare at øve alt det du kan. Efter noget tid, så kan du begynde at bruge dine hænder til at bøje dem med. Og der er en del teknik i det. Man skal være opmærksom på, når man bruger sine hænder. Så danner man nærmest en kugle af luft rundt om, så luften den bevæger sig udenom hånden, og du laver sådan en vortex af luft, der strømmer udenom. Så hvis du rammer udet lige foran din hånd, så ødelægger du det, fordi så bliver det trukket ud til siderne. Så hvis du skal have cirka udet omkring sådan her foran din hånd, når du flytter den. Og så stille og roligt meget glidende bevægelser, ellers så fucker luften op. Så det er sådan her, man ikke skal gøre. Det bliver ikke tydeligvis. Hvis vi gør sådan her i stedet for. Så kan du kontrollere den. Og det er lidt ligesom, du kan sammenligne lidt med magneter, hvor du har en positiv og en negativ. Når du gør sådan her, så tvinger du så den boble, du har rundt om hånden, den tvinger ud fremad. Så hvis du flytter til den her side, så flytter ud sig til den her side. Hvis du flytter til den her side, så flytter sig til den der side, det samme med op og ned, ikke? Fuldstændig ligesom med magneter, pretty much. Så hvis du har lavet meget med dem, så har du en idé om, hvordan det er sådan nogenlunde, man kan sammen. Så lad mig demonstrere side til side. Den der side er rimelig svær med den her hånd. Så ret at kunne med den her hånd. Det er derfor, de her er bedre til at lave tricks med, fordi så har du mulighed for at bruge hånden og stille lidt svær med et boksmåt. Det er lidt træls at holde fast i. Det stinker lidt i dag. En anden ting, som jeg fik sagt til at starte med, skulle jeg nok have gjort, airflow i rummet er super vigtigt. Især når man starter, sørg for, at der er helt fuldstændig vindstille. Hvis du har nogle vinduer, der står åbne eller andet, luk dem. Hvis de trækker meget, hvis du kan mærke, at der er en stille og rolig brise og kører igennem munden, så prøv at se, om du kan få dem lukket af med et eller andet. Det hjælper rigtig meget. Og hvis du har en blæser eller en airconditioner, sluk for den. Det er absolut nemmest at starte sådan. Så der er mange steder, hvor der er rimelig dårlig luft, og hvis du så gerne vil lave tricks der, så handler det så om, at du også kan lave dem, selvom der er en lille smule luft. Og det er svært. Det kræver rigtig meget øvelse, og jeg stinker stadig. Hvis det er bare en, der står bagefter og gør sådan her, lige ved siden af mig, så fucker det helt op. Så det kræver øvelse. Så bare vær sikker på, at der er helt vindstille. Og jeg lige skulle sige, at jeg er overbevist om, at alle kan lære det her, hvis de bare prøver nok. Der skal øvelse til, men altså, når man ser folk gøre det, det er ikke sådan, at de bare har stået op om morgenen, så wow, nu kan jeg lave os, og det spiller bare. Det kræver øvelse, masser af øvelse. Og altså, jeg kan jo knap nok tage et hiv, når jeg sidder indenfor, så jeg kan knap nok tage et sug af min lille kasse her, uden at sidde og lave os. Så
Og så kommer det jo rimelig hurtigt, når man ikke kan nærmest ud over øjnene uden at have rundt mund og sidde og hoste. Så det handler sgu bare om at blive med at prøve, og så skal I sgu nok lære det.